Hvis man tror, at et autoophug blot er et sted, hvor skadede biler står hulter til bulter mellem hinanden og forurener med alle mulige slags væsker ned i grundvandet, så tror om igen. Hvis man tror, at autoophuggeren er en omvandrende beskidt kedeldragt, der er tegnebogen fuld af sorte penge og lever af private, der kommer ind og køber stumper, så tror om igen. Bag facaden besøger Nordjysk Autoophug i Nørre Sundby med 20 ansatte. En taksator fra Top Danmark er på besøg. 98% af alle de biler, autoophugget får ind, er fra forsikringsselskaber. Så har jeg en VW Golf også, der kommer nu her. Den kan du lige prøve at kigge lidt på, om det er noget, du kan lige bud på. Det er en diesel. En 90 og sådan en Golf 2. Ja, den har været rundt. Den har været ude i glatføruheld. Den er skadet på 71.000. Ja. Men der ligger et autotaxi indeni, så du kan lige kigge lidt på, du kender jo... Det er en total skade, ser ud. Nej, den må godt. Den lige på grænsen. Ja. Det er en skade, der er sket en gang 1. december måned. Jeg løber den lige igennem, så kan jeg lige ringe til dig i Montile. Ja, det er i orden, du. Det gør vi. Det er godt. Når en bil kommer ind, er det første, der skal tjekkes, motoren. Man laver en kompressionsprøve, så kan man se, om motoren er i orden. Den kan vi så se her. Den er lidt, svinger lige en lille smule, men det er fuldt acceptabelt, det her. Nu bliver bilen så tømt for al væske. Benzin, motorolie, sprinkler, bremse og kølevæske, hydraulik og servostyringsolie osv. Så klipper vi bremseslangen op heroppe bagved og sætter vores vakuumpumpe på her, og så suger den bremsevæske bagudens ud af systemet. For 1 år siden stod miljøværkstedet helt færdigt. Pris 2 millioner kroner. Altså alt skal jo tømmes i dag og afleveres de rigtige steder, og sådan der ikke er noget svineri udenfor. Og det bliver der mere og mere af. Det er der blevet rigtig meget af her de sidste 3-4 år i hvert fald. Der har brugt rigtig mange penge på den konto. Indimellem er det mest besynderlige, de 2 ansatte på miljøværkstedet finder, når en bil kommer ind. Jo, vi havde her den anden dag, der var her vi en helt ny Ford Escort ind. Så dengang vi stod og kiggede ned i motorrummet, der lå en død måge nede oven på gearkassen. Og den blev vi enige om, den lå vi læg, fordi så kunne folk noget fra værkstedet, så kunne de få lov at pille den ud, når nu den kommer derover. Så det har vi ikke sagt til nogen. Ja, det er dam. Goddag, hvad? Vi snakker om det der Golf. Sjovt, der du var her. Ja, det er en 90'er, og det var en diesel. Og den er bestemt med det, den kan vi give 12,8 for. Så må vi prøve at se, om det bliver noget ud af det. Jamen, du ringer nærmere, hvis det er sådan, vi skal hente den. Det var i orden. Det gør vi. Godt. Eller? Når en bil er tømt for væsker, kommer den efter et stykke tid herind på adskillerværkstedet. Her er ved peltanstangene her, der skal på lager. Og så når jeg har taget de ting, jeg skal bruge af bilen, så ryger den i pressen. Så du piller alt af, der har været i? Alt af, hvad der har været i, ja. Hvordan er det fra tidlig morgen til sen aften at sidde og skille biler ad? Ja, det er ligesom alt muligt andet arbejde. Ja, det vender man sig også til. Der er mange modeller, og det er ikke noget, der er en.
vi svigermærke op over, så ned og skåren over, Bjarne. Ja. Hvor skal vi skære den hen? Vi skal have en skåren her i havnen ind igennem gearstangshullet. Midt i tunnelen der? Ja, så du her. Ja. Ned igennem her. Og så for neden i A-stolperne. Yes. Ja. Så I får tag og hele... Så I får tag med, for det er dem, der skal til Norge med. Vi skal have sådan en bil derover i 2 halvdele, hvor vi bruger den bagerste del til eksport til Norge. Og det er på grund af, at nordmænd har nogle helt anderledes toldregler, end vi har i Danmark. Hvor at når de har en bil deroppe, så selvom den er, som vi siger, populært faldet ned af fjeldet, så må den stadigvæk genopbygges. Og der tager man typisk, fordi det er den nemmeste måde, det er at tage sådan en halvpart af en bil, som den her med tag og det hele. Og så har de en helt forhæng deroppe, og så finder de et naturligt samling under bunden af sådan en bil og skærer den sammen der. Og så har man jo en hel bil igen. Og det er en god ting for os, at vi kan sælge sådan nogle store, komplette dele, som vi ikke kan sælge i Danmark. Det er klart nok, at vi har mange smådele, vi kan sælge af sådan en bil her i Danmark, men vi får ikke nær de penge ud af, at vi gør ved at sælge en hel. Det er ikke sådan, du synes, det er synd for bilen? Nej, den er jo gået i stykker, så der er sådan set, der er noget synd ved det. Ja. Men det er lidt en drengedrøm bare at få lov at splitte noget her. Det er altid skønt. Hver bil, der kommer ind, har et slags personnummer. Alle brugbare reservedele bliver registreret, så man kan se, hvilken bil delene stammer fra. Mere end 60.000 dele er på lager. Hvad er fidusen ved, at I registrerer alt? Det er, at vi altid kan følge bilens økonomi og hvad der er solgt fra en enkelt bil. Så kan man se, om bilen har tjent sig selv ind? Ja, om det er. Nogle giver selvfølgelig underskud, og andre vil også gøre, om det giver overskud. Det er en bil, som en Nissan King Cab, som vi køber af forsikringen på 8.500. Og sælger så motor og gearkasse og diverse dele fra den. Og får et overskud for 319%. Og mig det i danske kroner 27.100. Det har været en god forretning, ikke? Det er en rimelig god forretning, men der skal mange gode forretninger deroppe, og alle de dårlige. Det er et virkelig godt eksempel. Altså, de er virkelig bedre forretninger. Hvad ligger de på, sådan i gennemsnit? Jeg vil tro, de ligger omkring 1.500% max normalt. Hvad sælger vi til privat? Ja, jeg er 20%, som jeg tror fandme, vi sælger. Nej. Det er ikke det, I gør mest i? Nej. Jamen, mange så sagde jeg mellem 10% og 20%. Det er svært at sige. Altså det salg, det vil ligge på imellem 10 og 20%. Hvem er det så, I sælger til? Det er mest værksteder. Når vi nu er kommet ind i salgsafdelingen, så bliver vi jo også nødt til at spørge om... Sort penge. Er det noget, I bruger? Ja, altså der er utrolig mange mennesker, der spørger om, kan vi ikke køre uden moms? Men vi har kasseapparat, og jeg tror ikke, du hverken har set i dag, eller på nogle andre tidspunkter, at der er nogen, der har kommet nogle penge i lommen. Det foregår faktisk ikke i dag. Har du gjort det tidligere, da? Det har jeg jo nok. Men det er har du handlet sort? Nej, det tror jeg ikke. Ikke jeg kan mindes i hvert fald. Meget skadet. Efter et stykke tid kommer Dam, som han bliver kaldt i huggerkredse, dog i tanke om noget, der lugter lidt af sorte penge. Det var en mand, der kom i et folkevogns rugbrød. Hele blåviolet i hovedet en vinterdag, hvor hans frontrude var gået i stykker. Og han havde ingen penge. Så spurgte han om vi kunne hjælpe ham, og han skulle videre til Lemvig. Det var sgu da lidt langt at køre uden forude. Men han havde en sæk kartofler inde bag i, og så havde han sådan en rigtig god brun italiener her. Så byttede vi med det, og så satte vi en forud i bilen, og så kørte han videre. Jeg ved ikke, om det var sort penge, men altså, han fik ingen regning på det, men vi fik jo kartofler og høns.